Jeg skal lave en af de hårdeste videoer til dato, jeg nogensinde har lavet. Jeg har drømt om slanger i 35 år. Slanger, der angriber mig. Slanger, der bider mig. Slanger, der gør mig skade. Og det er absolut ikke særlig rart. Jeg er jo uddannet mentaltræner, metakognitiv terapeut, kognitiv adfærdsterapeut. Så jeg ved rigtig meget om angst. Men problemet er mange gange det her, når vi har fået en tanke, så er det mange gange svært at slippe af med den. Og min, den har bundet sig i ord, hvad jeg har hørt. Så man kan sige, at nogle gange så laver jeg sådan nogle skøre handlinger. Hvad med sådan en OCD? Hver gang jeg går ud på toilettet, så sørger jeg lige for at skylle ud. Jeg så engang en udsendelse om en tysk familie. En herre, han havde simpelthen gået på toilettet. Og da han skal til at sætte sig, der kommer der simpelthen en slange op mellem hans ben. Det vil sige, der kommer en slange op mellem hans tissemænd. og siden dengang, der har jeg blevet nødt til at skylle ud ekstra på toilettet. Det lyder vildt, ikke? Jeg har aldrig nogensinde holdt en slange. Og alligevel så drømmer jeg mere eller mindre om den hver aften. Det er sådan med din underbevidsthed, at den er 1 million gange stærkere end dit vågne sind. Så derfor, angst, det kan godt være meget voldsomt. Det kan sådan føles meget psykotisk. Det kan føles som om det er nærmest en tegneserie. Det kan føles som en rigtig film. Det, der foregår op i din hjerne. Men mange gange så er det jo altså ikke en rigtig film. Det er noget, vi forestiller os. Fordi at problemet er lidt med det her. Det kan være alt ødelæggende. Jeg får tit ødelagt min søvn med angst. Især omkring slanger, fordi det har været der i 35 år. Men jeg er jo også nødt til at sige, man skal jo også tænke rationelt. Fordi har jeg nogensinde holdt en slange? Nej, det har jeg ikke. Er jeg nogensinde blevet bidt af en slange rigtigt? Nej, det er jeg ikke. Er jeg tryg her, hvor jeg sidder lige nu? Ja, det er jeg. Bare det, at jeg skal sidde og snakke om slangen, bare det, at jeg skal sidde og snakke om de tanker, det gør jeg for angst. Ikke for kameraet, ikke for dig, der sidder bag i, men det her med at sidde og snakke om selve handlingen, hvor meget energi det egentlig har kostet, det kan godt være lidt angstprovokerende. Hvis jeg sidder i sofaen for eksempel, så kan jeg godt mærke, at jeg bliver sådan helt spændt op. Og jeg har det også nogle gange som om, at der er noget, der angriber mig. Meget, meget voldsomt. Men når jeg så kigger den anden vej, så er der ingenting. Og det er sådan noget, angst kan gøre. Man kan forestille sig nogle vildt voldsomme ting. Mit issue, det er absolut slangen. Men jeg har også fundet ud af, at slangen, den har et specielt sted i mit liv. Fordi jeg er jo opvokset på institutioner, mere eller mindre, hvor jeg har boet på institutioner i 14 år. Og de 14 år,
der arbejder jeg sindssygt meget med psykologi. Jeg boede hos en psykolog i 5 år, hvor han gav os 40 timers terapi om ugen. Så jeg ved rigtig meget om psykologi. Men han sagde også det her ord, der kom til at være skelsættende for mit liv i mange årtier. Han sagde det her ord, og det var det sidste, jeg hørte fra ham. Han var som en far for mig. Han sagde det her ord. Du bliver ikke til noget. Jeg kan bare mærke slangehugget i det ord. Og efterfølgende, der boede jeg på institution i 9 år. Ude i Tostrup. Noget, der hedder Torsøjgård. Det er der stadigvæk. Der er stadig elever, og de er jo forhåbentlig blevet lidt klogere derude. Der havde jeg en værkstedsleder, han kom ind hver dag, bankede mig sådan blidt på skulderen, du. Nå, hvad er du gang i? Ja, du bliver sgu ikke rigtig sådan noget, sagde han. Konstant. Mere eller mindre. Hver eneste dag. Og når man hører sådan noget i mange år, så flytter man jo fokus et andet sted hen. Og mit, det bliver slangen. Det bliver den her slange, der altid angriber mig. Angriber mig sindssygt meget. Du bliver ikke til noget. Men jeg skal kraftedme vise dem. Tænk at få sådan en slangehug hver dag af andre mennesker. Hvad de kan gøre ved ens sind. Altså man bliver jo nærmest sindssyg på en eller anden måde. Ikke? Og det er da noget, jeg skammer mig over, at jeg sidder og snakker om det her nu. Hvordan andre mennesker kan være over for andre mennesker. Fordi vi oplever mobning. Vi oplever jo sådan set mobning hver dag på nettet. Der er nogen, der sidder i en offerrolle et eller andet sted, så sidder de og sviner andre mennesker til. Det er så synd for de mennesker. Det er så synd, at man sidder i en offerrolle, og så sidder og sviner andre mennesker til på det groveste. Fordi det sætter sig som ar op i hjernen. Jeg er blevet bevidst med min slange, det var min egen selvdisciplin. Fordi at, man kan sige, at jeg gik jo ind i en offerrolle meget tidligt i mit liv. Fordi de snakkede sådan til mig, så synes jeg jo havde, så var det okay at være sådan offer i livet. At ikke tage sig sammen og ikke gøre noget. Nu ser jeg mere min slange som en styrke. Det bliver min bedste ven. Og den besøger mig stadigvæk i mine drømme. Mange af mine drømme, de har været voldsomt med slanger. Jeg har drømt og virkelig haft sindssygt meget mareridt med slanger i mange årtier. Det har været, hvis jeg har stået og kigget på en blomst i en drøm, så har blomsten måske lige pludselig blevet formet til slangehoved, hvor den er gået ind og bidt mig, hvor jeg bare har vågnet op med det sindssygste skrig. Det kan være dyr, der lige pludselig har transformeret sig til en slange. Det kan være alle mulige forskellige situationer, hvor folk de har stået og snakket til mig, og så har jeg vendt mig om, og så har der bare stået den sygeste kobraslange bare lige. Det er jo sindssygt nok. Men også når jeg sidder stille og roligt inde i stuen sammen med familien, hvis jeg har fødderne på gulvet, det kan jeg ikke lide. Det er jeg ikke så meget for. Jeg kan bedre lige have dem op, så jeg har mere kontrol over min angst. Hvis du forestiller dig, det her det er en glasvæg, og her på den anden side, der er der 3 hunde.
De her 3 hunde her, de står og leger med hinanden. Jeg synes, det er hyggeligt. Herovre på den her side, der står jeg sammen med en hel masse mælker. Det var en drøm, jeg havde her forleden dag. Og de her hunde her, de stod altså og legede. Lige pludselig så jeg, fordi jeg står herovre på den anden side, så ser jeg, hvad der sker om på den anden side af glasvæggen. De 3 hunde, de har slangeskind. Og jeg begynder bare sådan helt, fuck, det har noget med slanger at gøre det her. Og jeg ser den ene hund hoppe over, den hopper simpelthen over her, så den står her blandt mig nu. Hvad gør jeg? Jeg løber alt hvad jeg kan, og skriger. Hold. Jeg ligger her ved siden af, hvor lidt nogen stikker. Jeg vågner op med det sjoveste grin, fordi det er en hund, og den bider mig lige i røven. Og sådan er det tit. Det kan også være, at du har et dyr i din drøm. Det kan være, at der er et eller andet voldsomt, der sker noget for dig. Og mange gange så er det vores underbevidsthed, der snakker til os, når det er noget med noget, der bliver jagtet. Nogen, der jagter dig. Så måske dit underbevidsthed, der siger til dig, du kan godt. Det er okay, du står op for dig selv. Det er okay, at du gør de her ting. Sådan har det været med min slange, der har fulgt mig igennem mit liv. At den er der faktisk for at beskytte mig. Det er blevet min bedste ven. Jeg synes, det er lidt ulækkert. Og jeg skal ikke holde nogen slange. Tror jeg ikke. Måske kommer jeg til at holde en slange på kanalen, jeg ved det ikke. Så skal jeg i hvert fald have en til at holde hovedet, det er helt sikkert, fordi jeg er død bange for de der hugcenter der. Så hvis der er en, der sidder om på den anden side og siger, jeg har en mega stor slange, og jeg skal nok hjælpe dig med at holde den, så kan det måske godt være, at jeg har lyst til at prøve at holde den der fætter der. Men der skal være kontrol på situationen, så min angst ikke bliver, så den ikke bliver værre. Hvis du har spørgsmål om angst, så er du mere end velkommen til at følge mig. Både på de sociale medier, men også bare tage kontakt til mig. De her videoer, jeg laver, det handler meget om tanker og bekymringer. Men det her, det var i hvert fald min største angst, som har fulgt mig igennem mange årtier, som jeg har lavet en lille video på. Det var en lille indsigt i Noras angsthjerne. Så må du have en rigtig dejlig dag.